Vi skal i denne video se på, hvordan Pythagoras læresætning fungerer. Pythagoras læresætning kan man slå op og i formelsamlingen, og så står der, at den hedder a i anden plus b i anden er lig med c i anden. Der er her tale om en retvinklet trekant. Det kunne være sådan en her, hvor hvis man sætter længden af a i anden sammen med længden af b i anden, det vil sige summen af dem, så får man hypotenusen c's i andens længde. Men da det ikke er c i anden, matematikopgaverne spørger os om, så laver vi lige en omskrivning her. Det er jo som regel c, vi vil finde, så man kan lige tage kvadratroden af a i anden plus b i anden og komme direkte til resultatet. Hvis man vil finde længden af kateten a eller b, så kan man selvfølgelig også det. Så skal man omskrive sætningen til at hedde a er lig med kvadratroden af c i anden minus b i anden. Og så vil den sidste, hvis man leder efter længden på kateten b, ligne den lige heroppe, c i anden minus, og så er det så bare kateten a, som vi så kender i anden. Husk lige kvadratroden. Vi ser på nogle eksempler på, hvordan det her fungerer i nogle opgaver. Det kunne være, at vi har en opgave som denne. Vi skal finde længden af hypotenusen herude. Den hedder c, vi kender den ikke. Til gengæld kender vi længden af både a og b. Så vi sætter ind i vores formel. c i anden må så være lig med 3 i anden plus 4 i anden. Det giver 9 plus 16, som er 25. Så c i anden er altså lig med 25. Så mangler vi bare lige at tage kvadratroden på begge sider af lighedstegnet, så vi har c tilbage. Så vi tager altså kvadratroden 25, så er c altså 5 lang. Vi kan så konstatere, at c er lig med 5. Hvis man sætter det ind i den formel, jeg skrev lige før, så vil det se sådan her ud. Så står der 3 i anden plus 4 i anden inden under kvadratrodstegnet, som også vil være lig med 5. Så er der den anden situation. Det er den, hvor man kender hypotenusen og den ene katete. I det her tilfælde er det b, vi kender, og vi leder efter a. Det kan også godt være omvendt. Formlen er stort set ens. Vi sætter ind som før det, vi kender, og det, vi leder efter. Vi leder efter a. Vi beholder lige a i anden. C er 10 lang, så vi skriver 10 i anden. Og så trækker vi kateten fra, det vil sige 8 i anden. A i anden er altså lig med 100 minus 64, og det giver 36. Og på samme måde som før, så må a altså være lig med kvadratroden af 36, og det er 6. Hvis man er i tvivl om det her passer på nuværende tidspunkt, så kan man jo sætte ind i vores oprindelige sætning a i anden plus b i anden er lig med c i anden og tjekke, om det passer. Passer det, at 6 i anden plus 8 i anden giver 10 i anden, så har vi regnet rigtigt. Man kan selvfølgelig også sætte det ind fra start af i denne formel. Så vil der stå a er lig med kvadratroden af 10 i anden minus 8 i anden. Og så vil man få svaret 6. Så a er altså lig med 6. Det er de to primære måder, man kan bruge Pythagoras på. Så er der den sidste, som bliver kaldt den omvendte Pythagoras, og det er den, vi bruger, når man skal teste, om en trekant er retvinklet. Fordi vi ved jo, at a i anden plus b i anden er lig med c i anden i retvinklede trekanter. Men hvis det her gælder, hvis du har fået nogle mål udleveret,
så er trekanten retvinklet. Vi kan lige prøve på denne her trekant, at vide om den egentlig er retvinklet. Vi sætter ind i vores formel, a i anden plus b i anden er lig med c i anden. A var 5 i anden, plus b var 8, også i anden. Det skulle så gerne give 10 i anden. Hvis det her det er rigtigt, det her regnestykke, hvis det passer, så er trekanten retvinklet. Hvis det ikke passer, så er trekanten ikke retvinklet. Nå, vi må finde ud af det. 5 i anden giver 25, 8 i anden giver 64, og 10 i anden giver 100. Nu kan jeg se, at 25 plus 64, det giver 89. Så nu står der, at 89 er det samme som 100, og det er ikke rigtigt. Så denne her trekant, den er altså ikke retvinklet. Det er den sidste måde, hvorpå man kan bruge Pythagoras læresætning.